Velkommen til Noah Super Show. Det er altså ikke lige nu, vi skal kigge på de der spil, for jeg må stadigvæk ikke spille. Men vi skal heller kigge på de der spil der. Det er først i morgen. Husk at kigge med i morgen. Men det er altså ikke lige nu, det er slut. Men nu skal I lige bare se min trollepus. Han har pirattøj på her, som I måske godt kan se. Men jeg har faktisk vist ham det. Men I må måske fingrene kommer med. Det gør måske ikke noget. Men det er jo Super Show direkte. Det er jo direkte lige nu. Og her har vi sådan et keyboard. Og mit keyboard, det er sejt. Det kan man i hvert fald se. Så, men har jeg min klæde udkurve. Her har jeg Ildmand. Kan I se ham? Ja, det kan de godt. Så en glimmer ind. Så en glimmerhat. Øj, det glimmer godt på en telefon sådan en her. Synes jeg da. Men her er min hængelås. Går lidt i hakker nogle gange. Og jeg arbejder. Ups. Undskyld, det var en lille fejl. Men vi går videre. Her er min håndjern for eksempel. Og så for eksempel så det er det æsken. Her har jeg nogle perleplader. Det er et hjerte. Det er danske flag. Det er det spanske flag. Det her flag kender jeg ikke lige. Og det er det svenske flag, tror jeg nok. Det her, det er det spanske også. Men vi vender videre. Og har mit kasseapparat. Jeg kan ikke lige se det. Jeg tager lige af sammen. Nu kan I se, det er kasseapparat. Sådan. Nu kan I se det. Her har vi skraldespand, men nok ikke så interessant. Så vi går videre. Jeg må ikke gå ud. Jeg har sådan et kontrolhus, jeg selv har lavet. Undskyld, det er fra min mor, for der har lavet det her. Min Super Show er færdig lige om lidt. Men inden da, så skal jeg lige vise jer et billede, og så lukker vi. Her er der et billede. Det er Vincent, jeg sidder sammen med Vincent. Men i morgen skal vi kigge på nogle computerspil på min computer. Og tak for i dag, og god fornøjelse. Jeg lægger den her ind på YouTube i morgen, og farvel.